Kører den ikke herover? Jeg kører sgu ikke derovre, holder han, gør han. Det vil jeg godt være rute, det der er. Han kører sgu ud og holder og kører han ind igen. Jeg tror, det er vores bus. Nå, det var Næstved-toget. Jeg skal nok komme, Elias. Det er 702. Så du der, står 2025, Elias? Ja, jeg hader den bus der. Det er den der bus der, Elias, som der står bare med 2012 på den måde, som den der gør. Jeg hader seriøst den bus der. Hvorfor? Det er den eneste, jeg ikke har kørt i. Det er sgu også til mig, at jeg ikke kørt 2012 nede med os. Det kræfter også mig. Okay, det var noget nyt. Først kommer den der bus, så kommer den der. Og nu kommer der endnu en bus. 730 kommer nu. Og så kommer 736, den kommer også nu. Okay, hvad sker der lige på busserne i dag? Altså, jeg har optaget på, at jeg har fået et busser, der kører 2019. Han kan ikke finde ud af, man. Det passer da meget godt 2018 her. Ja, det er den til Nørre Alslev. 2913. Hold nu kæft, det var den, jeg har også kørt i. Der har også kørt 13 og 14, og jeg tror 15 og 16. Oh shit. Det er det. Vent lige, Jesper, gå ind. Jeg skal lige den her. Ja, gør om lidt. Ja, 5 over 17.